og velkommen tilbage til kanalen. Ja. Jeg ved godt, det er lang tid siden, at vi har uploadet en video. Men det er simpelthen, jeg har ikke haft tid, og Karoline hun går på efterskole, så ja. Men nu kommer der en video. Som I nok har læst på overskriften, så er det en 5 facts om mig. Men lad os bare gå i gang med den her video her. Det første er, jeg elsker jordbær. Ja, jeg elsker jordbær. Ja, det er faktisk jordbær. Det er virkelig godt. Det er også sundt, og jordbær de er bare virkelig gode. Nummer 2. Jeg er et ordentligt menneske. Ja. En gang, da jeg var mindre, der var der rod på en værelse, som... Jeg skulle sove, og så var der rod på en værelse, og så stod jeg op med nogle lande for at rode op, og... Ja. Så ja... Men jeg er ikke så meget et ordentligt menneske mere, fordi... Eller jo, det er jeg, men... Jeg prøver at lade være med værelse, fordi... At det kan jo virkelig godt være stemme nogle gange. Så ja. Nummer 3 facts er... Jeg elsker Rasmus Seebach. Ja, jeg elsker ham. I love it. Ikke som elsker ham, men som... Jeg kan godt lide hans musik, hvis I forstår. Ja. Hvis I har fulgt med her på kanalen, så har I nok set min anden video, som hedder mine ting, min Rasmus Søbak ting. Den var linket nede i beskrivelsen, hvis I vil se den. Nummer 4 facts er, at jeg hader at læse bøger. Virkelig. Altså, også når man skulle læse bøger i skolen, det var virkelig bare sådan, jeg hader det, når man skal læse sådan. Også i sommerferien, der prøvede at læse en bog, men jeg har ikke fået den læst færdig endnu. Jeg er kun halvvejs, tror jeg. Nummer 5 facts er, jeg har en drøm at blive politibetjent. Ja, det kan godt være, det er mærkeligt. Ej, det er det ikke. Men jeg er ikke særlig høj, så... Det er lidt svært. Forestil dig lige, der er en gnom, der står... Det er jo lige et sidespor, det tror jeg, ja. Men tusind tak, fordi I så med i den her video her. Og hvis I har nogle videoforslag, må I gerne, meget gerne skrive ned i kommentaren. Og så vil vi meget gerne tjekke dem ud. Og så må I meget gerne abonnere på kanalen, hvis I ikke gør det. Så I kan følge med på kanalen. Det vil jeg blive rigtig glad for. Eller vi vil, ja. Og så må I meget gerne give likes, hvis I vil have, at der skal komme flere af den her video her. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej! Hej, okay. Hej!